Linus Olsson, du har desværre været ude noget tid med en dansk skade, og derfor gik du glip af den første del af sæsonen. Hvordan har det været at skulle kigge med på sidelinjen i så lang tid? Ja, det har været pisse irriterende. Det er ikke fedt at sidde og kigge på, når reglerne spiller, og ikke, man kan ikke gøre noget. Heldigvis har du kunnet træne med her i opstarten, og du har endda scoret nu 4 mål i 4 kampe. Hvordan vil du selv beskrive din opstart her? Det har været fint, tykker jeg. Det er fedt at spille fyldt på leren. Det er bare kedel. Du kommer målen, når man tycker det är kul att spela. Jag tycker det funkar bra offensivt. Maja och Holten har funkat riktigt fint. Jag tror det kan bli väldigt bra det. Och vad är det värsta med en vinteruppstart i Danmark egentligen? Ja, det är Frances dumma löp. Det är väl det värsta. Ja, det är väl det. Men det är bara för man tar. Det kommer nog igen sen när serien startar. Vi tager jo desværre ikke så mange mål med over i oprykningsspillet. Er det noget, der venter sig nu, hvor du er kommet tilbage? Ja, det tror jeg. Vi har manglet lille sidste offensiven, og jeg håber, at jeg kan bidra med assist og mål. Så jeg tror, det kommer bli mye bedre med offensivt, med mye flere scoringer, håber jeg på. Så har du sætte noget mål på, hvor mange mål du selv måske vil sætte ind over? Det bliver mange. Så er det.